Velkommen til dette webinar, som omhandler investering i ejendomme med det offentlige som lejer. Desuden vil vi give en market update på investeringer i ejendomme i Norden. Vi afholder webinaret sammen med DLL, som jeg tænker de fleste af jer, der ser med, kender som et af verdens største ejendomsmæglervirksomheder. Vi gennemfører et stigende antal transaktioner sammen med DLL og i øvrigt en række andre rådgivningsopgaver. Jeg er glad for at kunne byde velkommen til Thomas Persson, der er Head of Capital Market Nordics for DLL, samt Niklas Høglund, som er Head of Research også hos DLL og begge med domicil i Stockholm. Også et varmt velkommen til plandirektør Søren Petersen fra Københavns Kommune, der vil give os kommunens vinkel på disse investeringer. Og naturligvis også til vores egen Head of Research, Joseph Alberti, og vores partner og regionsdirektør, John Borisholt fra Roskilde. De vil forsøge at bringe os igennem dagens agenda. Der har det seneste halve år været meget fokus på, hvorvidt vi har en ejendomskrise, og om den i øvrigt ligner tidligere kriser. Ikke mindst har der været draget paralleller til finanskrisen. Jeg vil tillade mig at have den mening, at det er irrelevante sammenligninger, fordi vi har ikke i Danmark en ejendomskrise. Vi har bevaret nogen, som har gjort mere eller mindre gode forretninger, men sådan vil det jo være hele tiden, at der er efterspørgsel efter særlige segmenter. Men det, der er kendetegnet ved det danske marked, det er en god efterspørgsel, og det gælder både privat- og erhvervsmarkedet. Der er samtidig en utrolig kapital, rigelighed, der sker mange transaktioner, og i det hele taget, så må man sige, det er et marked med ganske mange muligheder. Faktisk er der så stor en efterspørgsel og kapital til rådighed, at der foregår en ganske betydelig konkurrence danske investorer og udenlandske investorer imellem. Den helt store opgave for os som erhvervsmæglere er i øjeblikket at skaffe tilstrækkeligt med interessante investeringsobjekter og etablering af projekter. Den store efterspørgsel har i rigtig mange år efterhånden været rettet mod det, man kunne kalde sikker havn, nemlig investering i boligudlejningsejendomme. I dag vil vi, som nævnt indledningsvis, forsøge at rette fokus på en anden sikker havn set med vores øjne, nemlig investering i ejendomme, hvor det offentlige er lejer. Jeg håber, at dagens indlæg vil være med til at inspirere og se nye vinkler på investeringer. Og jeg vil starte med at give ordet til vores Head of Research, Joseph Alberti. Værsgo, Jo. Tak. Grunden til, at vi er her i dag, nemlig vores samarbejde med JLL, her i forbindelse med halvårsrapporten JLL Nordic Outlook, der starter med en temaartikel om community service properties, altså ejendomme med offentlige lejer. I forhold til markedsopdateringen, der startede vi stærkt ud med et første kvartal i 2020. Faktisk var det sådan, at det var bedre end i 2019. Så ramte vi corona, hvor der var mærkbart fald i transaktionsvolumen i marts og april. Der var usikkerheder i forhold til de begrænsninger, der ville være med internationale investorer. Der var muligvis en investorforventning om noget coronarabat, som ville komme. Det har ikke været så stærkt som frygtet. Og niveauet er stort set holdt, som det har været. Særligt industri- og logistiksegmentet har klaret sig rigtig godt i 2020, og corona har muligvis fremrykket nogle beslutningsprocesser, både i forhold til transaktioner og sådan set også på udlejninger. Nu går jeg videre til en segmentgennemgang af markedet. Vi starter med boligudlejningsejendommen. Det er jo mindre konjunkturafhængigt som nogle af de andre, og det er klart det største segment i Danmark. I forhold til de ældre ejendomme, der har der været lidt usikkerhed omkring betydningen af paragraf 5 styk 2, hvilket trådte i kraft i juli. Ændringen af den altså. Prissætningen af de ældre ejendomme,
det er blevet påvirket, men vi ved ikke endnu, hvor stor påvirkningen ender med at blive. Der har været et lille fald i transaktionsvolumen på denne segment. Dog har der været ekstremt stor efterspørgsel på nyere boligudlejningsejendomme. Både fra internationale investorer og også med ekstra fokus i provinsen. Til sidst så vil vi nævne, at der har været rigtig stor interesse for de mere specialiserede segmenter af boligudlejningsejendomme, hvor man måske traditionelt set har set boligudlejningsejendomme som et segment, ser vi i dag, har vi set de sidste par år meget stor interesse for ungdoms- og studieboliger. Nu her er der ekstremt stor interesse for senior living. Det gælder både seniorbofællesskaber, friplejehjem og andre ordninger. Og et helt nyt segment er begyndt at dukke op, nemlig co-living. De her specialiserede segmenter stiller store krav til driftsoperatøren. Ikke kun i forhold til at sætte den rigtige leje, men også i forhold til de services, der er inkluderet i ejendommene. Kører vi videre til kontorejendomme, så er det typisk et cyklisk segment, hvor faldende BNP, det plejer at betyde fald i kontorefterspørgsel. Indtil videre har det dog været relativt upåvirket i Danmark af covid-19. Der har været en diskussion omkring, hvordan fremtiden kommer til at være. Vil der være færre medarbejdere på kontoret, fordi flere arbejder hjemmefra? Eller vil der være behov for øget plads i forbindelse med den sikkerhed, der er nødvendig for at opretholde social afstand? Det er ikke helt blevet afklaret endnu, men en af de ting, der er sket, er, at pandemien har accelereret omstillingen mod fleksible kontorer, særligt mod håndfri faciliteter og god ventilation, altså de sundhedsmæssige aspekter, som der er. Og til slut vil vi nævne, at de her ændringer i forbindelse med covid-19, det er ikke kun noget kortvarigt, det er noget, der kommer til at være i lang tid. En undersøgelse fra Harvard Business Review spår, at selv i 2030 om et årti vil der være medarbejdere, der arbejder mere hjemmefra. På detailsegmentet er der ikke nogen tvivl om, at det har været et presset marked de seneste par år. Corona har forstærket de trends, der har været. Der har været stigende tomgang med undtagelse for dagligvarer, som har klaret sig rigtig godt her under de sidste par måneder. Lejen på strøgejendommene er faldet, og der har været en smule nervøsitet fra investorer, der ikke ønsker at have mere inden for det her segment. Men jeg hører fra vores detailmailer, at når lejen sænkes med nogle procenter, er der pludselig stor aktivitet på lejemålene. Udlejere skal altså være mere villige til at indgå nogle koncessioner for at få den rigtige lejer til den rigtige lejeniveau. Industri og logistik har været et super attraktivt segment, hvilket understøttes af nogle langsigtede strukturelle ændringer. Der er flere faktorer, der er gældende. Internationalt set så er ejendommene i Danmark forholdsvis lavt værdisat. Hvis vi sammenligner med Norge og Sverige, så er den primære afkast ca. 75 basispoint højere i Danmark. Derudover så har der været ekstremt stor fremgang i e-handel. FDIH kom ud med en ny undersøgelse her, der viste, at for første halvår i 2020 er der e-handlens styrket med 5% i forhold til første halvår 2019, hvor der har været et stort skift mod de fysiske varer og væk fra indkøb af rejser. Derudover ser vi, at infrastrukturen bliver forbedret. Femern Bælt-broen kommer om et stykke tid. Motorvejsnettet og jernbanenettet bliver løbende forbedret. Og endelig så har vi set, at en stor del af bygningsbestanden for industri- og logistiksegmentet er blevet fjernet inden for de seneste par år. Alt sammen betyder, at faldende afkast må forventes, så vi nærmer os niveau, der er i Norge og Sverige. Til sidst har vi en lille joker, nemlig at vi sidste gang, vi havde det her webinar med JLL i foråret 2020, der var temaartiklen City Logistics. Her talte vi om de ejendomme, der
helt ind i kernen af byen, i New York, London, Paris, hvor man har nogle ejendomme, der er dedikeret til bynær logistik. Det har vi ikke endnu i København og i andre byer, men man kunne godt argumentere for, at kiosker er det nye city logistics, altså at de bruger en stor del af deres areal nu på logistik. Til allersidst, inden jeg giver ordet videre til min kollega Niklas fra JLL, så vil jeg snakke lidt om de seneste politiske indgreb. Det er nemlig sådan, at Danmark og Norden som helhed er kendt som stabile markeder. Men de seneste års politiske indgreb kan betyde, at afkastet bliver påvirket i forbindelse med, at investorer nu bliver nødt til at vægte de politiske risici højere. Vi har talt om paragraf 5 stykke 2 indgrebet, at det kan have en betydning for de ældre boligudlejningsejendomme. Der er et nyt vurderingssystem på vej, hvor der er, at der i markedet er lidt usikkerhed på, hvordan de fremtidige udgifter kommer til at være. Vi er lidt usikre på, i hvor høj en grad det vil kunne videreføres til lejere, om de vil kunne acceptere det. Og til sidst, hvordan skal alt det her prissættes af investorer? Senest har der også været fremlagt forslag om lagerbeskatning af ejendom. Der har vi i markedet kendskab til flere internationale investorer, der afventer at investere i Danmark, indtil der kommer en afklaring på det. Altså skal de vente op til et år på at investere i ejendommen. Nu giver jeg ordet videre til Niklas, som kommer ind på nogle af de makroøkonomiske forhold i Norden, og til sidst ind på temaet ejendom med offentlige lejer, altså community service properties. Velkommen, Niklas. Thank you, Joseph. I'm very happy to be here. I'm head of research for JLL in Sweden, and we presented our JLL Nordic Outlook last week together with EDC, and this presentation will be a sort of a summary from that report. And I urge you all to sort of look into some of the nitty-gritty details that we actually provide for you in the report. But firstly, on the macro front, which is, well, we shouldn't neglect the harsh environment that we have been seeing, especially from March into June, where the declines were record high and a clear downside risk to the general economies. And we actually had the number for US yesterday, and they were heading down 9%. So you can easily to see that the Nordic companies have been managing quite well, both compared with the European averages and the global. And this is part of the stability and interest we are seeing from the general investors. We are looking for a V-shaped recovery, and I think it's also fair to point out that the most recent adjustments to the numbers have been on a positive note. We use Oxford Economics as an indicator, and actually upgraded the outlook for Swedish GDP earlier this week, so it's not included in our numbers here. Still, with the V-shaped recovery that we are seeing, we still lack around 1.5 to 3%. If we look into the sort of 2023, so we're still not out of the woods, and activity level are on a lower level, but they are clearly improving, which is very important driver for commercial properties. On the unemployment and inflation, that they go align with the general GDP developments, higher unemployment and slightly lower inflation. Also here, in a Sweden perspective, we stand out on a clearly negative note on the general unemployment. But we should remember that this is very much linked to the to people below the 24 years of age, and also linked to the, well, we haven't had restrictions as much as you had in Denmark, but for the hospitality sectors, very low occupancy have meant that we've seen a lot of layoffs. And it's also in part seasonal. So we are seeing not the same kind of negative effects on disposable income, and we don't see the sort of same kind of negative effects on demand for offices, as you might allude to looking at the numbers. Inflation,
We're still on a positive level. So from a real rate perspective, we're still on very, very good and supportive grounds for the industry. And we also expect the sort of general inflation to come up towards 2021. Norway stands out on a very positive note, but also Denmark and Sweden is doing quite okay. On the sort of the key positive drivers for real estate in this environment is of course longer rates, and the headline rates have been moving gradually down, and it took another stabilized on an even lower level into this crisis. What stands out in Nordic perspective is actually Norway, which has been trading on a higher level previously, while and now coming down. The key negative in this cycle have been the bond market. I mean, they show their, the bad phase of the market going a little bit belly up here in early March, and with spreads coming up and the availability were sort of gone. And also the banks were suffering with higher spreads, which created a lot of uncertainty in the market, a lot of deals that were stopped. What we're seeing right now is actually the other way around. Now the bond market is open again, the availability to funds to do bond issues, and spreads are coming down, both for corporates and for banks, which is a very, very important driver for the recovery in the space going forward. Demands are with this, you can borrow, maybe not the same kind of levels that you saw pre-corona, but on funding costs, i.e. The headline swap rates plus the credit spreads are for many subsectors actually lower than they were pre-corona. A slide on the Nordic markets. I won't dwell too much about that. You have the details in the report. Volumes have been kept up pretty okay despite the crisis, very much helped by M&A and strong turnover in the first half or in the first quarter. And we are seeing a slightly tougher environment. I'll come back to that with a little Q&A on the head of JLL head of Capital Markets Nordic, Thomas Persson, in a bit. For Sweden, we have sort of the same kind of levels. Prime office yields have not come up in part due to lack of transactions. And I was quite worried for the yield development here in, you can say, end of March, April, where the spreads were higher. Now we see still good demand for if you have longer rents, but there is still some hesitation, and we'll come back to that in the Q&A with Thomas. I have a background as an equity analyst up until May this year, and this is a graph on the discount and premium based on the asset values in the listed market. Unfortunately, there are not that many Danish companies in the list, but I think it's clear when we group the companies in the Nordic, mostly Swedish then, into the different segments, you've had a very strong development for industrial related companies with high premiums, and that's been for quite a while. They're compounders, they reinvest with good cash flow growth. And that's clearly, had a premium for the market. What stands out when you look at the segments is actually the difference between residential related companies and the office related, which has now traded at a very big spread, where the resi companies trade at a substantial premium to assets, while the office companies trades at a significant discount to assets below its historical averages. And I would say that this is what we're seeing in the market, in the direct market. Of course, the assets are traded on every day here in the listed market, so it's clearly a good indication of sentiment. What I would like to sort of bring with you with this slide is actually we see a little bit of a fishhook in development in the office space, where sentiment is becoming a little bit improving at least from a lower level. And I hope that to spread also into the direct market, and we were seeing some signs of it. So it's not that bad as it looks maybe on the direct market.
Maybe a slide before we let Thomas in to sort of answer some questions on the capital market. I think it's worthwhile mentioning that we are close to record level on liquidity in the market, and we're seeing that from demand from our international customers. Where the interest rates environment still favorable, you have very high transparency for the Nordic companies or countries, and you have a lot of cash on hands. So what to do? Should you buy bonds with a negative spreads, or should you buy real estate companies or real estate assets where you have a good real return? And I leave that for you to think about, and I'll hand the floor to Thomas. Thank you, Thomas. Okay, Thomas. Yes. If we start out, you've been around for a couple of cycles. Could you maybe have a comment on what stands out? What's the difference this time around? Yes, they're quite a lot different this time compared to the other crises that we have seen. I usually say that in order to have a functioning real estate market, we need to have three functioning sub-markets. First of all, we need to have a functioning debt market, a financing market, that we have again. It didn't function during the spring, and that has its effects, but now it's functioning, especially in the core end of the segment. Then we need to have an investment market that functions, and that means we must have equity and appetite for investments. And as Niklas pointed out, there are now record volumes of cash out there chasing real estate. And there's also appetite back in the market. If we compare to before the summer on a European level, there was a lot of investors that were in a wait and see approach. Now they are back as buyers more or less again. So we have much more activity in the market today. And thirdly, we need also a well-functioning letting market. And for having a well-functioning letting market, we need to have growth in the underlying economy. And that's where the market has a problem today. There is no growth in the economy. So in one of those three segments, there we have problems today, but only one. If you compare this to the last crisis, for instance, the crisis of the early 90s or the collapse that followed, or the crisis that followed the collapse of Lehman Brothers, then all of those three markets were all shot into pieces. And they were in a terrible state. There were no availability of debt. There were hardly any equity around, and there were no growth. So therefore, those crises went really bad. Took a long time to get out of them, etc. This crisis, in that regard, is much more like the IT crash or dot-com crash from the early 2000s, when the demand for offices went down, but the banks were unaffected, and therefore the investors were unaffected more or less, even though the prices shifted to some extent. So this crisis will not be as bad or as long or as the other crisis. Thomas, with the responsibility for the Nordics, what's your take on this, on investor appetite for the region as such? Yeah, I think when we talk to the large global investors, be it the global investors or pan-European investors, they will focus much more on the Northern Europe going forward. And why is that? That's because Southern Europe has been hit much harder by Corona. And then I'm talking about financial numbers. In unemployment and GDP falls. And that in combination with the relatively weak finances from the Southern Europe countries, that causes a threat to the Southern Europe. Just for a comparison, the GDP fall in Sweden will be something like 4.5% this year, while we have a support package in place for 15% of GDP. If you compare those to the governments in the southern part of Europe, in Spain, France and Italy, they have a GDP fall of somewhere between 8 to 12%, and they have a support package on 1 to 2, perhaps 3%. So they are in much, much more terrible state, and it will take longer time for them to recover. And if I were an investor, that would be a no-brainer to allocate more money to the northern part of Europe. So there will be coming more money to Denmark, Sweden, Norway, and most of all, perhaps Germany. They will benefit a lot from this crisis. If we go to the elephant in the room, a little bit, talking about the office and the sort of investor behavior, how they look at the sort of work away from the office negative trend we're seeing right now. You could say that there are now, for the first time, two question marks around offices.
First of all, what will happen to rents and vacancies in the near future, which is of course directly linked to the effects of the pandemic? The second question mark is, what will happen to the long-term demand for offices? And that's probably the bigger question mark out there. And even though I don't have the answer to those two question marks, I know one thing, and that's this creates uncertainty among the investors. And if there's one thing investors do not like, it's uncertainty. Therefore, we have over the last couple of months seen a tremendous shift of capital now chasing properties that provides a stable cash flow, be it rental housing, be it logistics, be it public houses, or be it core properties with long-term governmental tenants, etc. So that's the big change. I just can give you some examples of what this is happening, what effect this will have on pricing. I was on a JLL call on offices last week, and we discussed some deals that were ongoing in Europe. And the yields in Germany right now for offices let on 10 to 15 year lease terms with governmental tenants are down at 2.7 to 2.9, the yields. That is unheard of for me before, those kind of numbers. And the same goes for logistics. Another call, logistics call we had, and the yields are now in Berlin 3.5% for logistics. Compare that to what you have in Denmark or Sweden. That's roughly what you can buy a nice property in Strøget for. And now we can buy a, not shit, but anyway, a logistics asset in Berlin for the same. But this is because the investors want stability, and they are chasing that where they think they can find it. And that is logistics, rental houses, public houses, and super core asset, core office properties. So we're going to see a tremendous push on the values. The yields will go down on all kind of properties that provides a stable cash flow, I think. Super. Yeah. Thank you. Thank you, Thomas. Okay, back on track. In the communities, well, in the Nordic Outlook report, we also had a flip. We also had a slightly deeper discussion into the community service properties, or more public properties, as you well heard us talk about them before. I'll talk about some of the general drivers here. If you want to go into some of the nitty-gritty details on the segments, I please urge you to sort of look into the report or contact EDC or JLL for a deeper discussion. I mean, what's really interesting with community service properties is the top-down driver from population growth and the demographic aspects of well, on the back of the growing population. And the two graphs here show firstly the indexed population. Unfortunately, we don't have Denmark in here, but for Sweden, Stockholm and Helsinki metropolitan area, we're running at well, growth rates over the next 20 years between 12% and 17%. This is sort of a free lunch for buildings, but in particular related to these community service properties. There is a clear demand here, which is supportive for the growth in the market. The clear driver for growth is actually when we look into the segment with 80 plus of age, and there's a growth rate here between 70% to 120%. If we were to believe the sort of statistics of Sweden and Finland, which, hopefully they're right. So people will live longer, and there is a lot of people that will move out in these areas. This will, of course, put a lot of pressure on the finances for the government and for the municipals. But that's also, I mean, if you do it right, there is a lot of rooms for sales, sale and leaseback opportunities, especially since some of these municipalities, they will not go bankrupt, and they need the support from the private sector to balance the growth going forward and to increase the quality in the properties. And you will see some of that in the cases towards the end. When we look at the investor market, I mean, we've had a pretty stable development. There's lack of available properties here, you can say, especially in short term. There's more demand than supply, and we have seen a sharp pickup in
in deals driven by M&A in Finland and in Sweden, which to me at least part of the driver here is related to the lower interest rates environment, which makes it more, and you can say the availability of funds to properties with these government tenants and longer leases. On the graph to the right, you see that the average interest rates have been coming down, and there is still a gap between the government funded or government owned property companies and the private sector. And we're seeing the gap is narrowing slightly, and the part of the companies are actually moving towards a single A minus rating, like Hemsö and the target for SBB is to move along that route as well. And that should underpin even further activity and returns for these companies. Then if we move over to the size and scope in the market, we have seen a tremendous growth driven by consolidation. And the but there is not that many international investors on the list. We have Edifica from Belgium who had a public bid on Hoivatilat last year, which are growing into the markets and looking also into the Swedish market, which they had some smaller part of the portfolio. But we're also seeing a good demand. Still, it's a little bit early days because there is not that much material out there for. But as the market is growing, as the sale and leaseback is coming to the market, we do see a good interest in demand, both from international and from local investors. And I would say that this down cycle clearly show the benefits of having these government tenants, where you have less of a bankruptcy risk and you have less of a risk overall, which the banks are taking into account. So the availability of funds and the stability of cash earnings are the key driver for the sector, and will be a key driver also when the economy is rebounding, I believe. In the report, we discuss two cases. And we have a case of Bromma Hospital in Sweden, which I'll go into a little bit more detail. And then we have the a school in Finland. It's not in the Helsinki area, it's the Imatra, it's likely outside where they built a school and then sold it to investors. And the investor in this case were SBB, which gets the access to a new built school. And a good position into a new municipality, a classic sale leaseback with a long lease. And going over to Bromma Hospital, which is a little bit closer to my heart, the hospital in Bromma has, it was a terrible case when we got it a year ago. The vacancies were at 55%. And the garage in the building has just been burning, and so it's not a pretty sight to bring investors into the building. There were also a lot of guarantees from the seller, in this case the region of Stockholm who wanted to needed to sell this, guaranteed to sort of maintain the elderly care operations while doing the project. And so what we saw, despite these challenges, we had a plus more than 50 investors who looked into the project. It's not a super big project, but it was still having a lot of risk appetite. We ended up with 9 bidders, and the deal concluded after the COVID route. So this was unaffected by the COVID and it even strengthened the interest. The yields, which might be a little bit too low, we're down at 1.5%. But of course, the buyer here, Vectura, who is specialized in these care properties, they will need to invest a lot. And you see the chart here on where they want to sort of take this property. They need to invest a lot, but they will strengthen it, and they were able to prolong a lease with a tenant, so they are
I mean, part of the growth and the growth driver here are an important reason for them to sort of pay up for the existing building. I would say a little bit of a, it was an unhealthy vacancy, but given the support from investors, this was a tremendously good deal for everybody. And with that, I'm very happy to hear more. And we have plandirektör Søren Tegen Pedersen from Köpenhamns kommun. Very welcome to sort of give your perspectives on the market here in Copenhagen. Thank you very much. And I'll slå over i dansk med det samme, men tak for invitationen til at komme her i dag. Mit navn er Søren Petersen, og jeg er plandirektør i Københavns Kommune med ansvaret for Københavns Byggeri, som står for al nybyggeriet i kommunen, og så i forhold til Københavns Ejendomme, som er med til at servicere den række af kerneopgaver, vi varetager i forhold til byens borgere. Vi er en kommune på omkring 40.000 ansatte, et årligt budget på lidt over 40 milliarder, og så er vi en kommune, der vokser, og det er i virkeligheden også lidt afsættet for det, jeg kommer til at tale om i dag. Det er, at hvis vi kigger på Københavns udvikling de sidste 25 år, så er vi vokset med omkring 200.000 indbyggere. Og hvis vi kigger frem mod 2050, så forventer vi fortsat en befolkningsudvikling på omkring 160.000 indbyggere. Og det er en befolkningsudvikling, som frem mod 2030 i høj grad er drevet af børn. Det forhold, at københavnske familier vælger at blive i byen, i stedet for at flytte ud til omegnen, som man gjorde frem mod midten af 80'erne. Det gør, at vi har et meget, meget stort udbygningsbehov i forhold til daginstitutioner, men også i forhold til skoleområdet. Så det er nogle af de centrale opgaver, vi har fokus på i forhold til tiden frem mod 2030. Vi kan også se i vores demografi, at gruppen af ældre stiger. København er i dag Danmarks yngste by, og der har faktisk været en relativt fald i andelen af ældre, men hvis vi kigger frem mod 2025, så sker der et skift der gør, at vi som by får brug for i højere grad at kigge på og kunne følge med i forhold til seniorboliger og i forhold til plejeboliger i forhold til kapaciteten der. Det vi arbejder efter i forhold til vores ejendomsportefølje, det er for det første det med at sikre kapacitet til tiden. Vi kan mærke som by, hvis det er, at daginstitutioner ikke åbner, når der er åbnet for et nyt byudviklingsområde, eller at folkeskolen ikke er på plads på det tidspunkt. Og derfor arbejder vi ret systematisk år for år med at nedbryde Danmarks Statistiks modeller i forhold til at se på, hvor er flyttemønstrene i de forskellige bydele. Hvor er det, man trækker et udbygningsbehov, der skal stå klart om 2, 3 eller 4 år. Og den årlige investeringsplan, vi laver, indgår så i de årlige budgetter, så der bliver sat penge af til, at vi kan håndtere den kapacitet, der skal være på sigt. Så har vi selvfølgelig også fokus på vores eksisterende ejendomsportefølje. Vi har omkring 2,2 millioner kvadratmeter, og der er vi især optaget af at optimere den, og det betyder altså grundlæggende, at vi for afhændet overskudskapacitet kommer af med ikke funktionelle ejendomme, som ikke understøtter den kerneaktivitet, vi varetager, så vi har den rette ejendomsportefølje i forhold til kommunens behov. Og så er det klart, så har vi også fokus på at optimere vores byggeri, fordi vi har et stort udbygningsprogram. Kommunen er bygherre, så det med at få reduceret omkostninger der har været og er en stor udfordring og en stor driver for kommunen. Og endeligt har vi de senere år i høj grad arbejdet med at lave samlokalisering i forhold til administrative medarbejdere. Vi har vel i dag i forhold til vores administrative medarbejdere en arealnorm på omkring 22 kvadratmeter per medarbejder. Der er et stort, stort potentiale i at udskifte noget af den gamle, ikke funktionelle ejendomsmasse i nye administrative lejemål, der gør, at vi kan samlokalisere nogle administrative funktioner og samtidig også nå effektiviseringer og driftsbesparelser i forhold til kommunen. Hvis man sådan kigger på et 10-årigt sigte, så laver vi hvert år en årlig investeringsplan. Og det vi altså kigger ind i København, det er et investeringsprogram på op mod de her 10 milliarder frem mod 2030. Og der er et københavnerkort her, der grundlæggende viser, at der er brug for investeringer i alle dele af byen. Det er klart, de nye byudviklingsområder i København, Ørestad, Nordhavn,
dele af Valby osv., der trækker man et større investeringsbehov. Men det er lige fra daginstitutioner til folkeskoler, kultur- og fritidstilbud, botilbud i forhold til vores socialforvaltning, og selvfølgelig også plejeboliger i forhold til ældre i kommunen. Så der ligger et stort udbygningsbehov for kommunen frem mod 2030. Det, der så grundlæggende er vores strategi, og historisk også har været det, det er jo, at vi er optaget af at eje det, vi ved, vi skal have i vores portefølje igennem lang tid, og som er knyttet op på den kommunale kerneopgave. Og det vil sige, at vi går typisk efter at eje skoler, det er klart, men også kultur- og fritidstilbud og daginstitutioner. Det er sådan grundlæggende den tænkning, vi har haft. Hvorimod, hvis man kigger på de opgaver, der har en mere fleksibel placering, og grundlæggende kan placeres mange forskellige steder i byen. Det er administration, men det kan også være i virkeligheden altså lagerfaciliteter eller understøttende ting, hvor der kan være en idé i grundlæggende at flytte det ud fra dyre kvadratmeter i byen til omegnskommuner, fordi det ikke er afhængig af beliggenhed. Der kigger vi ind i at leje. Så har vi også løbende kigget ind i OPP og OPP-projekter, og det gør vi gerne ved større projekter, der ligger over altså 100 millioner. Det, der sådan er grundlæggende udfordring, i hvert fald nok i en dansk sammenhæng, det er, at kommuner finansieringsmæssigt, nu renten også lav, men grundlæggende kan kommuner låne billigere end det private marked kan. Og det vil sige, at finansieringssiden er der en udfordring i forhold til at gøre altså OPP attraktivt, men vi kigger ind i andre modeller, hvor kommunen finansierer, men et privat selskab står for at opføre og drifte. Og det vil jeg komme ind på lidt senere i en af de cases, jeg har med. Og endeligt, og det er sådan en særlig kommunal ting, så har vi også noget, der hedder anlægsloftet, som er den måde, altså staten styrer kommunerne på i Danmark. Og det betyder grundlæggende set, at selvom vi har likviditet og penge i kassen, så har vi ikke en forbrugsmulighed i forhold til anlæg og byggeri. Og det gør man selvfølgelig i forhold til fra statens side af for at styre den overordnede aktivitet i økonomien. Men det gør også, at det for os godt kan være attraktivt at leje, selvom vi egentlig helst ville gå ud og bygge selv eller købe selv, fordi der altså er lagt et loft over, hvor meget vi reelt kan bygge for hvert år. Hvis man kigger på, hvad vi går efter som kommuner, hvad vi efterspørger, så er vi jo ikke så meget anderledes garanteret fra mange andre, der er interesseret i at få et fornuftigt lejemål. Altså beliggenhed er enormt afgørende for os. Det er klart, at vi har funktioner, der ikke er afhængige, altså der er bydækkende, der ikke er afhængige af at være placeret i en bestemt bydel. Men rigtig mange funktioner er. Der er lovgivningsmæssige krav i forhold til pasningsgarantier, hvor tæt daginstitutionen skal ligge i forhold til børn og skoler osv. Så det med at have en central beliggenhed for os som kommune er afgørende. Det er klart, at vi kigger også ned i, om vi kan håndtere kapaciteten inden for vores egen portefølje ved at samlokalisere og optimere vores ejendomsportefølje. Vi er selvfølgelig også optaget af at få value for money. Det er borgernes penge, vi forvalter, og derfor skal pris og vilkår selvfølgelig også matche vores behov. Til gengæld har vi som kommune jo også tit nogle langsigtede interesser, der gør, at vi også godt kan lade os binde over en meget lang tidshorisont i forhold til lejekontrakter og også i forhold til større lejemål. Så er det afgørende med tilgængelighed, altså det med, at det er tæt på offentlig transport, handicapvenlighed osv., at lejemålet er synligt for borgerne og de brugere, der skal anvende det. Det er klart, at vi er også optaget af, at det er energimæssigt effektivt. Det betyder noget i forhold til driften, men vi har også en ambition om at være en bæredygtig kommune og gå foran, både når vi selv bygger, men altså også optaget af, at de lejemål, vi har, er energieffektive. Og endelig er det vigtigt for os, som sagt, det her med, at vi skal have adgang til det. Vi begriber de muligheder, der er i markedet, der hvor vi har brug for kapacitet på den korte bane, og vi ved, der er et behov for, at vi skal åbne en daginstitution om 2 år eller 3 år. Der er der brug for, at vi går ind, og hvis de muligheder opstår, så er vi selvfølgelig i særlig grad interesseret i det. Hvis man kigger lidt i forhold til mulighederne omkring community service properties, så er noget af det, vi har kigget ind i, det er for det første daginstitutionsprojekter,
Som sagt, så forventer vi et stor vækst i antallet af børn. Vi skal bygge omkring 360 dagtilbudsgrupper frem mod 2035, og det vil sige, at der er brug for at kigge ind i dagtilbudskapacitet. Enten køber vi det nøglefærdigt som et led i en karrébebyggelse for eksempel, men vi er også ude og forhandle lejeaftaler med udlejere omkring det. Og så er det især i forhold til administrationsbygninger, hvor der er et potentiale, hvor vi arbejder med nogle cases, som jeg lige kort vil komme ind på til sidst, i forhold til at samlokalisere altså administrative medarbejdere, hvor vi grundlæggende afhænder nogle gamle kontorejendomme i vores portefølje i indre by, og laver nye tredjemandslejemål med en mere central placering, og som giver en mere arealeffektiv udnyttelse af vores kvadratmeter. Vi er også tit, står tit i en situation, hvor vi renoverer folkeskoler, botilbud eller andet, og hvor der er brug for midlertidig genhusningskapacitet, og det er vi også altid på kig efter i markedet, hvis der er legemål, man kan lave på kortere og midlertidige kontrakter på 5 år eller andet, så er det også interesse for os, fordi når vi renoverer skoler, så skal børnene undervises et andet sted, og det samme i forhold til botilbud eller i forhold til plejeboliger. Så er vi optaget af salg af byggeretter selvfølgelig, og vi afhænder også løbende, som sagt, altså ejendomme i vores egen portefølje, som også kan have interesse for andre investorer. Jeg vil lige slutte af med bare 4 cases på nogle af de sager, vi har arbejdet med igennem de senere år. Og den første case er en samling af et jobcenter i Valby. Samlet set har vi opsagt 6 lejemål og samlet 1000 medarbejdere ude i Valby. Og vi har afhændet nogle gamle kontorejendomme her i Indre By. Det gør, at vi har fået et stort, moderne, fleksibelt kontorhus. Vi har fået en fornuftig besparelse i forhold til huslejen for kommunen. Og vi har fået altså en kommunal bygning, som understøtter de service, der skal tilbydes i forhold til jobcenteraktiviteten. Det er et spor, vi arbejder systematisk med og forfølger også fremadrettet i forhold til administrative medarbejdere. Så har vi en case fra Carlsbergbyen, som er et nyt byudviklingsområde i København, hvor vi har lavet aftale med selskabet bag udviklingen af Carlsbergbyen, om at man altså går ind og køber en nøglefærdig daginstitution i stueetagen i forhold til et boligbyggeri. Det er også en model, vi arbejder meget med. Det har den fordel, vi er ikke selv bygherrer, men det har den fordel, at daginstitutionen står klar, når det er det nye byudviklingsområde åbner op. Andre steder har vi benyttet en anden model, som vi også kigger ind i, og det er i virkeligheden at indgå en langtidslejekontrakt med en privat udlejer omkring at indarbejde altså daginstitutioner i bunden af et boligbyggeri her på Tejlholm i Sydhavnen, som også er et af de nye boligudviklingsområder. Og endeligt har vi en skøjtehal på Østerbro, som står færdig i 2021, og det er lavet som et OPS-selskab, altså hvor kommunen kommer med finansieringen, men hvor bygherre opfører og drifter skøjtehallen i en periode på over 30 år. Og det er også modeller, vi kigger ind i at se, om de kan anvendes og skaleres andre steder i byen. Det var de 4 cases, jeg ville komme omkring her. Og så vil jeg give ordet til John Borisholt, regionaldirektør på EDC. Ja, tak for ordet. Vi rykker frem. Og det er... Nu har vi jo hørt om et spændende marked og både et kommunalt perspektiv og et mere internationalt perspektiv på det her område. Nu vil jeg prøve at give et dansk perspektiv, og der vil jeg godt sige, at det er jo et mere investor-perspektiv, vi tager udgangspunkt i den her sammenhæng. Lad os prøve at kigge lidt på, hvad er det egentlig for nogle ejendomme og hvad skal man sige, funktioner de her ejendomme er. Og det er jo en bred vifte af de her kommunale og statslige opgaver. Ejendom, som bliver brugt til rigtig mange forskellige aktiviteter. Men generelt for dem alle sammen er jo, at,
at det er med nogle rigtig gode betalere i, hvis man skal se det fra en investors synspunkt. Og det er jo det, der gør, at det her lange sigt og den demografiske udvikling, som både JLL og kommunen har været inde på, gør, at det her det er spændende set fra en investors synsvinkel. Er det så det rene tag-selv-bord? Nej, det kan man nok ikke sige. Så vi kommer også til at kigge på nogle af de skarpe hjørner, man skal omkring for at lykkes med det her. En af de ting, som er god ved det, det er, at der er et stort potentiale, for traditionelt så ejer det offentlige egne bygninger, og det hørte vi også Søren sige, at i udgangspunktet så det, man har en langsigtet interesse i, det vil man egentlig gerne eje selv. Hvad hedder det? Til gengæld kan man sige, at det er bestemt ikke kun et storbyfænomen, hvor vi jo på mange af de spændende investormarkeder har set det mere centreret i de store byer end generelt på landsbanen. Men her er det, som I kan se på kortet, ejendomme ud over det ganske land. Og det gør det jo også interessant fra en investorsynsvinkel. Alle steder med lejer af meget høj bonitet og med typisk meget lange horisonter. Markedet er til gengæld også domineret af nationale investorer. Som I kan se på grafen nede til højre, så er der jo rent faktisk 31% af de her arealer, som i dag er på private hænder. Så det er jo ikke sådan, at det er et helt ukendt fænomen. Og I kan se, nogle af de aktive investorer, vi kan se, har nogle større ting på det her forneden derinde. Der er også nogle internationale imellem, men ellers er de præget mest af de danske. Og så er der selvfølgelig en hel række af lokale investorer på banen også, som har enkelt cases rundt omkring, der er opstået af forskellige slags. Yes. En af de forhindringer, det er jo, at det her det har jo rent faktisk været stort i Danmark. For dem af seerne, som er så gamle nok til at kunne huske Peter Brixtofte, så vil man jo kunne huske, at han i vidt omfang lavede Sale & Lease Back, og de dejlige penge, dem brugte han så på blandt andet at bygge et stadion og lave pensionistrejser til Tyrkiet og andre ting. Og det var man ikke så vild med fra statens side, så der blev lavet nogle opstramninger, som gør, at man faktisk kan deponere hele lejen i uopsigelighedsperioden, hvis man laver sådan noget klassisk Sale & Lease Back, fordi det skal være, man må ikke trække likviditet ud og ikke grundlæggende lave en skjult belåning af kommunens ejendom. Sådan nogle regler, dem er der selvfølgelig alle mulige undtagelser til. Blandt andet er der lige nu en undtagelse omkring det her udflytningsreform, hvor man havde undtaget alle ejendommene til brug for skat. Så der er ikke sådan, at det ikke er uden muligheder, men der er i hvert fald nogle regelsæt her, som man er nødt til at skal forholde sig til, inden man sådan bare lige kan køre. Og det gør i hvert fald, at den der likviditetsdriver i Sale & Lease Back, den er ikke helt så enkelt at gå til, som den vil være i et ikke reguleret marked. Og som Søren også sagde, den nederste bullet dernede, kommunekredit blandt andet, og finansieringsmulighederne generelt gør, at kommunerne faktisk kan fonde sig relativt billigt, så prisen på fundingen er heller ikke, og availabilityen for fundingen er heller ikke den rene driver for at lave det her. Så hvad er det så? Hvis vi så lige runder staten, inden vi går til, hvad så der kan lade sig gøre, så kan man også se på det, der står i statens budgetvejledning, at det er, at de sådan set også siger, at de skal have nogle åbenbare fordele, og man har faktisk strammet det så meget op, at det skal behandles i finansudvalget, hvis man vil lave større leasingudgifter. Og de der fordele, de er beskrevet ned i den der budgetvejledning, at det er ikke likviditeten igen. Det skal være nogle andre fordele. Og hvad konklusion kan vi så drage ud af det? Ja, grundlæggende, at det der sådan er den klassiske driver på at være investor i sådan en CSP, nemlig nedbringelsen af gælden og frigivelse af likviditet til velfærdsydelser, den går for så vidt ikke i Danmark med det politiske klima, der er her. Og det vil sige, at det skal være nogle andre driver. Det kan være den her demografiske udvikling, som Søren også beskrev, at byen vokser simpelthen. Så vi er nødt til at finde nogle løsninger på, hvordan vi får de her opgaver løst. Og der kan jo for eksempel være, at der ikke er noget jord, kommunen selv kan købe og bygge på. Det kan, hvis det er i privat eje, så kan man jo være i en situation, hvor man er nødt til at gå i kompagniskab med nogen for at få det her løst. Der kan være tidspres, der kan være horisonter. Og så kunne man jo også have sådan en mere ideologisk overvejelse. Var der nogle private ejendomsdevelopere eller ejendomsselskaber, som faktisk var bedre til at bygge og udvikle og drifte, end staten var, eller kommunen var? Og det kan der selvfølgelig være mange holdtagninger til, men hvis vi skal lykkes som investor, så er det i hvert fald en af dem, vi skal overbevise vores offentlige samarbejdspartnere på det her, om at det har vi noget at byde ind med. Så konklusionen i det spil er jo grundlæggende, at mange af de her opgaver, det er mere til den aktive investor, som kan lægge noget value add ind i forhold til det her, og finde nogle vinkler og udvikle nogle projekter, som gør, at det er spændende for det offentlige at gå ind i. Og nu vel at mærke nogle value, som ikke nødvendigvis bare er likviditetsdrevet.
Og det er jo ikke sådan, der ikke er også cases til den passive, klassiske investor, sådan en sale and lease back. Vi har selv formidlet lejemål nede i Køge til skat på, og til bygningsstyrelsen på udflytningen af skat. Fordi der var jo sat en politisk nål, at det skulle ligge i Køge. Og når så ikke der er noget at bygge på, som ligger der, hvor de vil have det, og det skal være, ja, så er det, at der er plads til en mere passiv investor, som har den bygning, de skal bruge. Så de sager opstår selvfølgelig også, men de er lidt sværere at skabe, hvorimod den aktive kan måske også være med til at føde nogle projekter. Så er der de traditionelle sådan kontorer. Det er jo nok mange af dem, som er typisk i offentlige eje. Og så alligevel, for udflytningsreformen har jo så gjort, at blandt andet inden for politi og retsvæsen, er der jo sket nogle ting, hvor man skulle have noget til at flaske sig på relativt kort bane. Og der har man jo været mere fleksibel for at få de her ting løst. Noget af de steder, hvor vi har set mange sager, eller flere sager i hvert fald, og også lidt større sager, det er jo på uddannelsesinstitutionerne. Ikke så meget i folkeskolerne. Det sagde Søren også, at dem var de jo nok, for eksempel i Københavns Kommune, ret indstillet på, at de skulle eje. Så der er ikke nogen, der lige har knækket. Men hvis man ser på ungdomsuddannelserne, så er der faktisk ganske mange af dem, som bor til leje. Og der er også eksempler på mere, hvad hedder det, klassiske sale and lease back. Og det kan lade sig gøre, fordi de er typisk selvejede institutioner, og dermed er de lidt mere fritstillet på de her regelsæt. Aktuelt har vi for eksempel to sager, en brugt, om man siger, så eller lige spæk, hvor den blev bygget til en skole for 5 år siden, og nu har ejeren investor skal sælges en gang til. Og en ny sale and lease back, hvor skolen i forbindelse med en fusion gerne vil frigøre kapital. Så det er sådan lidt mere klassisk marked for de her. Jeg vil sige, det er en selvejende institution, så man har jo ikke sådan decideret det offentlige som lejer. Så vi bevæger os også sådan lidt ud i en afart, og det skal man selvfølgelig være opmærksom på. Det er måske der, sagerne kan skabes også, ligesom sådan en svømmehal, hvor det er en kombination af nogle ejerskaber, hvor man er lidt mere kreativ. Et af de steder, hvor vi også har set en meget stor vækst, det er sådan noget på ungdomsboliger og kollegier. Og de findes i rigtig mange variationer, både som den helt klassiske kommunalt drevne community properties ejendom, men de findes jo også i afarter, hvor kommunen måske er med til at fonde det, eller hvad skal man sige, understøtte det. Vi har set det mange steder, hvor nogle af de regionale hovedsteder, hvis man skal kalde dem, det er altså de store byer ude i provinsen, de prøver at lave et campusområde, et uddannelsesområde. Og når de så samler uddannelserne, så medfører det jo et kæmpestort behov for, at de unge mennesker også skal bo i noget. Og de vil altså ikke bo langt væk fra uddannelsen. De vil bo i centrum, de vil bo de lækre steder, hvor der også er nogle caféer og noget liv. Og det vil sige, at det er jo ikke en offentlig lejer nødvendigvis, det findes der også eksempler på, men det er jo dog alligevel offentligt drevet af, at de så faciliterer den bymæssige udvikling, der ligger nede omkring. Vi har kigget lidt på tallene, som I jo kan se ned til højre, så er der faktisk mange af de her regionale store byer, som har et væsentligt større udnyttet behov på ungdomsboliger, end de sine mere klassiske Aarhus, Aalborg, København og Odense. Der er jo faktisk blevet bygget nogle de sidste år, men der er mange af de lidt mindre byer, der er ikke bygget ret meget af den her slags. Og derfor er der selvfølgelig et kæmpe efterspørgsel efter det, fordi det er gode huslejer. Hvis man ellers sørger for, at det er relativt små enheder, så at de unge også kan betale dem, det er selvfølgelig en forudsætning. Men så er der nogle gode cases nede i det her. Og vi har løbende nogen i markedet, og de bliver ret hurtigt omsat, fordi det er spændende cases. Som der har været nævnt flere gange i dag, så søger man jo cashflow og søger safe haven, og det bliver nok ikke umoderne at bo til leje sådan lige foreløbig. Så det er noget, investorerne kan lide. Noget af det, vi ser, der er på vej op, og som også Joseph han har flugtet, det er de her seniorboliger. Grafen den viser jo, at der bliver betragteligt flere ældre som en del af samfundet. Og en ting, der er nede i de tal, det er, altså, det er også langt mere landsdækkende end den vækst, vi måske har set på andre segmenter, som har været storbyrettet, så er det her faktisk også ude omkring i landet. Og det betyder, at der er et stigende potentiale for decideret pleje- og friplejehjem, men jo også sådan et segment som plus 55, hvor man vil have forskellige faciliteter tilknyttet til sine boliger,
men ikke nødvendigvis sådan rigtige plejeboliger, men forskellige kombinationer af det. Og de projekter ser vi altså poppe op. Aktuelt har vi to projekter til salg, som er i markedet, men der er også flere på vej i forskellige afskygninger. Nogle af dem med kommunale enheder som lejere, nogle af dem med store spillere som drift og plejehjem og sådan ting som lejere. Men kendetegnet ved meget, meget lange løbetider og nogle meget, meget sikre lejere. Så et meget spændende segment at kigge ind i. Hvordan arbejder I så med de her CSP'er? Ja, noget af det, vi synes er vigtigt, det er jo blandt andet, når man sådan, vi snakker om, det er landsdækkende, så er det jo altså også vigtigt, at man har noget lokalt kendskab rundt omkring. For vi skal selvfølgelig have de specialistvidner til at manøvrere rundt i de her kommunale regler og forskellige andre ting og sager. Men man er altså også nødt til, når man kommer ud, særligt i provinsen, at vide, hvor er den gode beliggenhed hen. I København, når man rammer 2 kilometer fra Rådhuspladsen eller ej, så er man stadigvæk inde i centrum. Det er man ikke nødvendigvis i Hobro. Der kan man faktisk godt være lidt uden for byen lige pludselig. Og der begynder der altså at være nogle steder, hvor man skal tænke sig en lille smule om, hvis det er en ældrebolig, eller det er en ungdomsbolig, eller noget andet, man vil have placeret, så man er sikker på, at man også har en værdisikker investering bagefter. Så det er noget af det, hvor vi gerne vil bidrage i hvert fald på at sikre, at vi får lavet de rigtige investeringer. Hvis vi så lige skal lave en hurtig opsummering her, så siger jeg, at den nuværende politiske miljø og lovgivning gør grundlæggende, at likviditetsdriveren i sale and lease back, den er ikke nok i sig selv. Det, der kan være drivkraften, det er de rigtige projekter, det kan være fleksibiliteten, det kan være tilgængeligheden, og der mener jeg tilgængeligheden på en lidt anden måde end Søren, altså hvor han snakkede sådan HT-busser og metro og sådan nogle ting. Det her, det er jo så at sige, ligesom i Køge, hvis du har den rigtige beliggenhed til det her projekt, og der ligesom ikke er nogen alternativer, har du den grund, man kan lave børnehaven på, og der ikke er nogen andre alternativer, ja, så kan det i sig selv være med til at skabe en case. Og det skal man selvfølgelig også bruge noget lokalkendskab til at finde ud af, hvor er det, de her muligheder, de kan opstå hen. For det kan være en rigtig god driver for det her. Og så kan der selvfølgelig være det der løses opgaven bedre af private aktører. Kan vi dokumentere det over for det offentlige, at man kan bygge det bedre eller drifte det bedre, at tilføre noget værdi, så er det en kæmpe stor driver for at skabe nogle gode projekter. Og det her stigende antal ældre, det giver nogle oplagte muligheder, og ungeboligerne er nogle oplagte muligheder. Så det er jo sådan lige et hurtigt rids på, hvad vi har været igennem her på det danske perspektiv på investorsiden. Så vil Poul Erik takke af. Ja. Ja, tak for det, John. Og som John har adviseret, så er vi kommet til det tidspunkt, hvor jeg vil sige tak til alle indeksholderne. Tak til jer, der er stået bagved, og som ikke ses. Men først og fremmest tak til jer seere, som har fulgt os i dag. Jeg håber, I bliver inspireret og kan se nogle muligheder i nogle markeder, I måske ikke har dyrket så meget. Håber også, I føler jer opdateret på det nordiske ejendomsmarked. Og endelig så vil jeg selvfølgelig opfordre jer til at tage kontakt til et af vores 18 erhvervscenter rundt omkring i landet. Og lidt afhængig af arbejdsopgaven, ja, så få løst opgaven der i relation til det, vi har været igennem. Eller måske i et samarbejde med vores specialister her i vores hovedsæde, eller sammen med vores partner på området, JLL. Tak for i dag.